Hej og velkommen igen. Ja, jeg har faktisk fået en pakke, eller købt en film, og I kan se, det er ikke hjemme med mig. Jeg er faktisk over at være, det kommer med det, hos en veninde, og hun hedder Gismus. Og så hende er jeg sammen med, hun er ikke nogen YouTuber, men hun vil gerne blive kaldt for Gismus, fordi hun vil ikke hendes rigtige navn ud til sociale medier, så lad os åbne den. Det er i gang med. Jeg tager lige kameraet til ned, så jeg kan se det. Jeg håber, det er noget med det her at gøre. Jeg kan ikke rigtig se, hvad det er. Nej, det er det så ikke. Jeg skal lige se, om det er rigtigt. Jeg har hentet hjem, det er Rainbow First Blood Part 2 til Blu-ray, og jeg har fået toren. Jeg har et lille problem. Jeg tror, at den her rigtig nok, jeg har bestilt hjem, men hvad jeg kan se er ABC og ja. Det er det rigtige. Og så har jeg fået bestilt 2-3 film mere hjem, som jeg har betalt. Og der har jeg i hvert fald... den ene stod nu med Blu-ray, og den anden stod ukendt objekt. Jeg håber ikke, der er sket en fejl, men sådan er det. Jeg troede faktisk, det hele ville komme én gang, men... det gjorde det så ikke, så jeg har betalt den ene i går faktisk. Og hvis jeg betaler de to andre i dag, så får jeg dem i morgen. Så det vil sige, at jeg skal ud og nære med den. Så det her, det er Rainbow First Blood 2, og I kan se, det er på 4K Ultra HD plus Blu-ray. Jeg har faktisk ikke 4K. Det kan være, jeg skaffer det, men det ved jeg ikke. Og så kan I se baggrunden her. Ja, og sådan ser det også ud herinde, det samme som coveret, vi kan lige åbne her. Jeg er vild med Rainbow. Jeg har købt Rainbow 2008, er det vist, og så Rainbow The Last Blood. Last Blood synes jeg virkelig er okay, men ikke min største favorit. Den fjerner vi lige. Og den ene er med Blu-ray, jeg skal se. Normal Blu-ray, og den anden er Ultra HD. Det er Ultra HD, og det er normal Blu-ray. Så... ja, ikke det helt store, så... men så vil jeg sige tak, fordi I så den her unboxing af Rainbow First Blood Part 2. Og jeg ser frem til, og det er brandny 4K restauration. Så hvis jeg får en 4K-maskine, så bliver det spændende at se på det. Så vi ses, folkens. Hej hej!